Om 14 dage, der skal jeg være færdig. For om 15 dage, så starter Ugo Bio. Så var jeg her lige igen. Jeg skal lige hente en klud, kan jeg se. Den kan jeg tage derfra. Jeg har drøbet meget. Ej, det svin. Det skal jeg vist lige have gjort noget ved. De her låger her, de er begyndt at give så meget. Nu har jeg pillet dem ud, skåret dem til igen. Og så har jeg givet dem noget lindolie. Og det har jeg også ude i traileren. Og nu kan vi lige gå ud og kigge. Fordi at jeg er kommet noget længere siden sidst. Vi er oppe i den analyse også. Der kan vi se lidt. Siden sidst, der har jeg fået sat rammen på. Og jeg har lige været ved at de her bobler her, der var, har jeg lige skåret af, og så har jeg, givet dem et nyt lag. Og indeni, der er lidt mørkt. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se på kameraet, men det er blevet til lidt. Jeg har fået noget lindolie, og ja, det kan vi også kigge på senere. Det skal vi så her. Så kan man se den tykke skalle. Jeg har langt om længe fået fat i et SD-kort mere. Men derudover så har jeg også haft noget tid til at sidde og redigere, så jeg kunne få noget plads på min harddisk, så jeg kunne få tømt de SD-kort. Så jeg kunne komme til at filme igen. Der har været en lang periode, hvor jeg ikke har filmet, fordi jeg har taget mig tid til at redigere, fordi jeg har lige haft en kort periode, hvor at jeg bare har kunne mærke, at nu begyndte det at være for meget at arbejde på den her hver evig eneste dag. Så det sidste stykke tid, der har det været nogle små ting. I går der gav jeg en lige lidt opmærksomhed, fordi der kunne jeg få den udenfor. Også det er bare noget nemmere at arbejde med, når den står ude. Og det skulle jeg også gerne de næste par dage her. Det skulle kun være i dag, vi får regn. Så jeg satser på, at jeg også kan få den ud i morgen. Jeg har taget fri fra arbejde i morgen, fordi at mine kollegaer de skal på et eller andet turhalløj, og der gad jeg ikke med. Så jeg har taget en fridag i stedet for, fordi jeg egentlig havde planlagt, at hele weekenden her, den kommer bare til at gå med at arbejde på fuld smadre. Og så planen den er, at jeg virkelig får taget et ryg her i weekenden. Det er torsdag nu, og jeg har en til søndag aften. I dag bliver stille og roligt. Og så må jeg give den skalle på i morgen. I dag, der har jeg et øveprojekt, jeg skal have sat i gang. Det er jo sådan, at nu når det er, at man har lidt travlt, så er der nok nogle ting, man lige sådan glemmer at tænke over. Og en af de ting, som jeg har glemt at tænke over, det er, at da jeg byggede den kasse her og satte den på, der lavede jeg ikke noget skueglas. Hvilket nok kunne være en fordel, fordi at når trailerne skal synes, så skal de bruge stelnummeret. Og det står på en af de vanger der, lige under kassen. Og det har jeg ikke tænkt over før nu. Problemet er så, at min plan var til at starte med, at så tage fræseren, og så bare fræse et hul, og så sætte et skueglas i. Men problemet er, at hvor jeg mener, at stelnummeret sidder i den her side her, så har jeg været ved at kigge på en tilsvarende trailer, jeg har, hvor stelnummeret sidder i den side. Og der kan jeg ikke bare komme til at fræse, og det vil være super nederen at fræse et hul, og så er det det forkerte side. Så det jeg skal have gjort, det er, at jeg skal have pillet den kasse der af, hvilket er noget røv, fordi at den er, udover den er skruet fast, det er det mindste af det, men den er jo så også fuget imellem, så det kan risikere, at det kommer til at rykke meget i det her PMF her. Men det næste problem, det er så også det rør der, det er også limet. Og det er limet indvendigt, og det er selvfølgelig den tykke ende, der sidder herude.
Det vil sige, at jeg kan ikke bare trække den ud over det hul. Jeg skal have røret ud, så det skal jeg have fundet en løsning på. Og det skal jeg have lavet, og det var planen i dag. I hvert fald at komme i gang med det. Så jeg skal have skilt alt af og pillet ud af den her kasse. Og så må jeg jo se, om jeg kan huske, hvordan det skal samles igen, når vi kommer dertil. Nej. Det ender med en eller anden dag, så er jeg nødt til at have en ny telefon, sådan som den bliver behandlet. Jeg kan også hente mig en kop kaffe. Dejlig kaffe. Lidt overvejende, når der er færdig med det her. Og noget af det, jeg fik lavet, skal jeg have fat i malertapen. Noget af det, jeg fik lavet i min pause, udover at fik redigeret, det var også at få ryddet lidt op. Få fundet mit hjem. Det var ligesom om, at det lignede et bombelokum. Så det kunne være, hvis jeg skulle fortsætte med sådan noget her i fremtiden, at jeg skulle finde mig en hustru. Og jeg lige har fået smidt dunken også. Jeg henter lige noget malertape. Der er lidt smålunt herinde, faktisk. Vi kan lige se de to her. Det er til markeringslygterne. Så lykkes det at få den af. Og der er stilnummeret. Kan I se det? Lige der. Og det går så muligvis også ind under den her. Så nu skal jeg lige have skruet den af. For at se hvor langt det går ind.
Fucking hell, man. Det var helt vejen igennem. Urin og dokumenter. Nu må vi se. Hele vejen. Det slutter der. Og det er også der, hvor den slutter. Så jeg skal have skåret det her af og det her af. Men jeg kan jo så ikke komme til at lave en inspektionsluge. Fordi at der kommer kanten jo til at sidde. Så jeg skal have fundet på et eller andet. Jeg slukker igen, for jeg skal tænke. Det var den 30. august nu, og jeg er på vej ind til at hjem og fikse ind og hente nogle materialer, og så skal jeg hente noget forplejning. Planen i dag er bare, at jeg lige skal hente noget lim, og så arbejdsmæssigt, der skal jeg have den kasse, der vi kiggede på i går, den skal jeg sætte på, så den sidder der, samtidig med, at man kan se stelnummeret, fordi det er jo sådan set hele humlen i at pille den af. Derudover, så skal jeg ind efter lidt forplejninger, noget sodavand, noget is, noget snoller, noget chips og noget aftensmad. Noget, der gør det nemt, sådan at jeg bare kan knokle løs her i weekenden. Jeg burde det godt nok ikke, fordi at jeg er blevet nødt småtyk. Men hvis nu jeg finder noget sundt til aftensmad og sådan noget, hvilket jeg nok heller ikke gør, men så kan jeg godt tillade mig at spise lidt is og sådan noget i løbet af weekenden. Så det bliver piv godt. Vi lakker ind mod byen, og så får vi hentet det, vi skal bruge til at komme i gang, og så skal vi bare hjem og videre. Der blev der handlet. Der blev købt lim og spartel i MFX og forplejning i Netto, inklusiv lakridsis. Jeg ved godt, at jeg sagde sodavandsis, fordi jeg er på tur, men man har jo et standpunkt til at tage et nyt. Og hvem kan sige nej til lakridsis? Man skal bare hjem og pakke ud. Og så have i gang. Vi skal lige starte med at have lavet noget plads herinde. Så vi skal lige have skubbet træneren lidt ud. Forhåbentlig uden den vælter. Vi vil lade batteriet stå der på, fordi det ser ud til, det er væk nok. Så har vi noget plads at arbejde på. Jeg har lige en bitte spartelopgave. Jeg tænkte, jeg vil lige starte med. Det var bedre. Så skal vi lige have blandet lidt spartel. Vi skal ikke bruge så meget. Jeg kan lige se, fordi det er noget med... Jeg har noget hærder i forvejen. Så det kan jeg lige så godt lige få brugt. Jeg får det, der sidder i låget, det er vist nok. Det var mere end nok. Og så lige en bitte klat hærder. Man skal egentlig ikke bruge ret meget. Det er noget med... Hørte jeg engang. Spartel svarende til en golfkugle. Hærder svarende til en ærte. Så sørg på at få det kørt godt ud. Så det var lige det her, der lige skal spartles.
Nu fik jeg også lige fat i en kop kaffe. Jeg lige komme over og stå. Ja. Jeg lige vil lave mig en overvejelse, fordi dengang, hvor jeg trak kassen af, der har jeg trukket det her af også, så det ikke sidder fast inde på. Så jeg tror, jeg skal skåre det stykke her ud, og så skal jeg have det limet igen. Så det går jeg lige i gang med først. Og så sætter jeg et stykke på der. Lige se. Jeg har et hul der, jeg kan spænde i. Og jeg har et hul der, jeg kan spænde i. Så det vil sige, at jeg kan egentlig også flytte den her igen. Skal jeg lige se. Hvis jeg skal have 2 på 45, så kan jeg sætte ned her og her og spænde fast. Så hvis jeg laver 2 på 45, så. Det var langt nu. Jeg skal lige have det pas. Det var der. Og så skal jeg have en tusch. Her de lugter. Og skal jeg med at bruge det, og så sætte sig noget bagefter. Der. Så det var venstre. Så skal vi have en til højre.
det havde jeg glemt. Den står jeg ikke... Jo. Altså, der hænger nogle lidt taglige skyer. Men de har påstået, at der ikke skulle komme regn i dag. Nå, jeg har lige fået lavet lidt mere. Nu skulle lige have noget strøm på mikrofonen, så jeg har fået lavet lidt siden. Jeg har lige fået sat PMF på dernede i bunden, så jeg har fået sat en lille smule isolering på. Beregner med at fortsætte med i morgen, og så har jeg lige fået malet lidt. Men jeg skal lige have malet den der uge. Den har jeg selvfølgelig ikke set. Kan jeg lige gå ud til. Jeg har fået sat den der sammen. Det er den, der skal hæve kassen lidt. Den skal lige have en gang maling mere. Og så skal det snart til at monteres, fordi der begynder at blive lidt køligt. Så jeg tænker også, at der bliver koldt her i aften, så det er nok meget rart lige at kunne komme ind og få noget varme på. Jeg piller den her af igen, så jeg kan få lavet hjørnet her på.
skal vi lige gå ind og finde noget spartel. Så jeg er lige ude og slibe de her. Så. Det var vist rigeligt her, der ved jeg. Så skal vi ud og spartle. Nu ved jeg ikke, hvor meget I kan se, men jeg tænkte lige at så få opsummeret den der plan, og skal vi lige se. Det er vi færdige med. Det her er vi færdige med. Støtteben bagpå, det er vi ikke færdige med. Fordi der har jeg nogle andre, der skal på. Lås på bagklappen, det er jeg stadigvæk i tvivl om det skal være lister bagpå. Det er jeg også lidt i tvivl om. Ledninger til baglys, det mangler vi stadigvæk ikke. Vi mangler at få sat udtag. Lave huller til højtaler. Højtaleren, det har jeg lavet. Det har vi. Isolere har vi. Beklæde inde i væggen, det har vi også gjort. Fastskære ledningerne, det har vi også gjort. Montere skab i kabinen, det har vi også gjort. Isolere væg og loft. Nu rykker vi lige lidt op ad. Beklæde væg og tag. Rykker vi også lige op.
liste ude og inde på vinduet. Det har jeg gjort. Så den kan godt. Og så døren, den mangler jeg stadigvæk. Der. Tapetser færdig har jeg gjort. Sat lister indvendigt har jeg gjort. Lav hylder i kabinen. Der kører jeg lige ned i, når jeg skal ind og handle. Jeg har en hylde, men jeg ved ikke rigtig, om jeg vil bruge den. Ellers så skal jeg lige ned i genbrug og se, om der er et eller andet der, jeg kan bruge. Male udvendigt, det mangler jeg. Og skifte hjul mangler jeg. Hjulkasser. Montere skærm ved hjulen. Montere antennen. Beslag til montering af kassen. Montere. Det har jeg gjort. Montere ventilation til batteri, det er rigtigt. Montere markeringslygter. Montere udvendig lygte. Der er stadigvæk en del at lave. Bum bum. Klokken er 9:30, og jeg tænker at gå ind, fordi det er ikke nemt at lave noget herude, når drejlerne står inde. Så det overvejer jeg lidt.